Komponister og tekstforfattere skriver musik i alle genrer. De kan leve af deres arbejde, hvis de kan nå ud til et stort publikum. Og hvordan kan de gøre det? Man kan sige, at musik består af 2 dele. Selve kernen, som er ophavsretten, og så indspilningen, som kan være original eller en genindspilning. Man kan tjene penge på sine musikindspilninger, og det kan et pladeselskab blandt andet hjælpe med. Men man kan faktisk også sælge retten til, at musikken bruges i forskellige sammenhænge. Det kan være et stort arbejde for det salg til at ske, og det er her en musikforlægger kommer ind i billedet. En musikforlægger hjælper med at forhandle og sælge retten til brug af musik til f.eks. reklamer, tv-serier og film, eller få musikken trykt på noder, så orkestre kan opføre den, eller give andre lov til at genindspille musikken. De har så ret til at sælge og udgive deres egen indspilning af musikken, men ikke mere end det. Det er komponisten og musikforlaget, som ejer selve kompositionen, retten til brug. Musik er altså mere end at skrive og udgive en sang. Der er mange, som arbejder sammen om at få musikken ud til et stort publikum, og det er det, som i sidste ende er med til at få musiklivet til at leve videre.